Hejsan alla svartskaller og grætboller. Hejsan alla nigøler og alla niblåer. Nu skal vi hjælpes åt at få virkeligheden tilbage. Bort med alle cancersvulsterne fra samhællskroppen. Religionen til eksempel. Om Jesus og Mohammed er dine kompiser, okay, tag dem med hjem dog. Fast, låt dem stande der, tak. Vi andre vil nemlig leve livet medan det findes på rigtigt. Vi orker ikke med denne sørge af oversættere og andre, som tror, de ved mycket bedre, hør vi selv vil leve vores egne liv. Desuden i EU. Nu mere hamner du i finkan i 3 år for noget du sagt. Rene åsigtsfængelse, det er ikke klogt. Man bliver rent af mørkret. Fast ingen politikere tyks bry som mindste lille. Det skal blive ændring på det med. Slip virkeligheden fri. Giv åtminstone fremtiden en chance. Leve Norden.